Jeg ved slet ikke, hvor jeg skal starte den her video. Min far, Kimberly Ann Possible, my dear old daddy, har valgt mit tøj. Hey guys, velkommen tilbage til den danske kanal. Dagens video bliver sindssygt sjov og underholdende, og også lidt nervepirrende for mig, fordi min far, my dear daddy, har været inde på Junkyards hjemmeside og fundet noget tøj til mig. Den her video er lavet i samarbejde med Junkyard, der kommer en rabatkode til jer i slutningen af videoen. Glæder jeg sindssygt meget, men hvis man kender min far, som er en god gave nordjyde, så er sådan noget med stil og fashion og tøj ikke lige frem hans spidsen kompetence. Hvis jeg skal være helt ærlig, så er min mor, der køber tøj til ham. Det er min mor, der clearer out i hans skab, og det er min mor, der ordner nærmest alt, hvad han med hans stil at gøre. Så da I bedte mig om, at min far også skulle købe noget tøj til mig, der tænkte jeg bare... What? Er I klar over, hvad det er, I beder om? Men jeg lytter selvfølgelig til jer, mine skønne følgere. Hvis I gerne vil have min far at vælge mit tøj og købe mit tøj, så er det det, han gør. Og min far, han var sådan en... Det kan jeg da ikke finde ud af! Og jeg var bare sådan en... Du skal bare vælge noget i den og den størrelse, og så... You do you, with a bit of me. Jeg sidder her med en gigantisk og mega tung pakke her fra Junkyard. Jeg aner ikke, hvad der er her i. Det føles tungt, det føles hårdt. Jeg tænker sådan lidt... Sko? Måske? Ærligt talt, så tænker jeg også bare, hvem ved sine fulde fem, der er voksen, vil få sin far til at vælge sit tøj for en? Det kan kun gå galt. Mine forventninger, de er så on the low, at det kan kun gå opad herfra. Men jeg tænker, at jeg vil ringe til min far, sådan så jeg kan sidde og åbne det, imens han også ser i ordene, og sådan så vi kan høre, hvad fanden hans tanker er med de her forskellige items, han har udvalgt til mig. Lad os få ringet til min far. Hvis han har valgt et eller andet fuldstændig latterligt, jamen altså det er sådan... Okay, tak far. Det kan vi så give videre til Røde Kors. Det er jo også charity. Hej, far. Hej, skatter. Nå, far, jeg ringer ikke for at snakke om gården og gaden og alt det der. Hvorfor ikke? Ej, jeg ringer faktisk, fordi at jeg har modtaget den der pakke der fra Junkyard, som du har udvalgt nogen. Ja, I know. Men jeg tænker, at jeg har ikke åbnet den nu, så skal vi ikke åbne den sammen? Jo, lad os bare gøre det. Har du gjort dig umage? You'll be surprised. In a good or a bad way? In a way. Røde Kors er også en form for charity bagefter, hvis det endelig er. Nej, det kommer ikke til. Det tror jeg ikke. Så slem er jeg sgu ikke. Ej, jeg synes, det er velvalgt. Altså, hvis du så inden for mine, og så ud igennem mine øjne, så ser det fornuftigt ud. Min far, han bruger briller. Det er ikke godt, det her. Så jeg fortalte dig bare, hvilken størrelse du skulle tage tingene i, men også... Og så at du skulle tænke på mig, når det var. Jamen, jeg tænker på dig hele tiden, lille ven. Awww. Så har vi sgu the big bad boy, og lad os få den åbnet. Den er mega tung. What the, men se lige her! Jeg ser sneakers! I hvert fald sko. Hvad, er vi ude i sneakers eller sko, eller er ikke sandaler, vel far? Nej, du ved jo godt, jeg er ikke sandaler. Nej, ikke din. De eneste sandaler, min far har, det er sådan nogle H2O nogen, altså sådan nogle badetøfler. Det er noget Nike, nogle Nike sko. White Varsity Red Blank. Nike P6000! Og de er en størrelse mens 3,5. Du har ikke valgt nogle mandesko, vel? Det ved jeg ikke, altså det er jeg tog dem, der sådan synes kunne passe. Okay. Der står både men's and women, så det må jo være noget, der kan bruges af begge. Er der forskel på mænd og kvinders sko? Det handler også om størrelsen og stilen. Jeg synes, jeg har god stil. Det er også fordi mor, hun vælger tøjet til dig, far. No. Okay. Lad os åbne. 3, 2, 1. Oh my god, far, for fanden. Ej, hvor er de fede! Jeg har aldrig sådan haft den her sådan, model før. Prøv lige at se Nike-logoet, hvor godt det ser ud. Ej, det shiner. Du kan godt lide farven rød. Ej, jeg spørger nedenunder. Prøv lige at se der, men det er shiny. Jeg kan vildt godt lide mig. De vejer ikke en skid. Well done, you! Hvad var dine tanker, da du tog dem? De er bare... Jeg synes, de er pæne. Jeg synes, de er pæne. Jeg kan godt lide Nike-logoet. Det hedder også, at der var sådan flere farver på og sådan noget. Jeg synes, det var en fed stil. Du har godt lagt mærke til min forkærlighed for hvide sneakers, eller hvad? Ja, ja. Så du min sneakers-kollektion? Ja. Det var bare sådan all white. Det var sådan lidt lys i det. Og med mange hvide sneakers. Jeg skal nok efterlade et link her på
på skærmen, så jeg kan gå ind og se den, men oh my god, jeg var bare sådan helt... Okay. Vi skal have noget mere farve på drengen. Jeg synes, at det, så kunne det her være starten på det. Jeg er helt enig, jeg synes, de er mega fede. Jeg tror, du bliver... Ja, men vent nu. Hvad mener du med det? Okay, so far 1-0 til daddy. Shake it off, next. Næste er noget Adidas. Jeg tænker også måske nogle sko, sneakers af en art. Oswego. De er en størrelse 36. 1, 2, 3. Okay. Det var grønt. Ja. Men det er sådan meget lys grøn, så kan man sige. Far, de er helt neongrønne indeni for fanden. Ja, men grønt, det er jo håbets farve. Det ligner bare sådan sko, du vil gå i, far. Jamen, jeg tænkte, hvis jeg kan gå i dem, så kan du vel også. What? Jeg skal lige vende mig til, at der er lidt mere farve på, og vi har sådan grøn og blå i et. Jeg synes faktisk, de er ret cool. Det er meget sådan neonagtige farver, og jeg synes faktisk, det er ret cool indeni, at der er sådan helt neongrøn. Og jeg vil sige, grøn er en farve, der er vokset lidt på mig her på det sidste. Jeg har faktisk købt nogle grønne trøjer. De er fancy. Fancy. Du skal bare have det rigtige outfit på, så er alt godt. Jeg får outfits-idéer fra min far lige nu. Det ville aldrig nogensinde være nogle sneakers, jeg havde valgt, let's be honest, men jeg synes faktisk, altså, med dig i mængde, far, og når jeg sådan ser dem, så synes jeg faktisk, de er ret fede. Okay, 1,5, og så 0,5 til far. Godt på nu at se dig selv i sådan en, de der grey suits, der, du render rundt i de der jogging suits. Ja. Og så den der, lige det der pling nede på fødderne. Det der bling. Jeg ser det. Ja. Føl det. Jeg føler den ikke helt, men jeg ser det. Det er cool, far. Jeg kan faktisk godt lide, det var det samme med Christina og mor også. Altså, jeg bliver udfordret en lille smule på min stil, og det synes jeg er nice. Næste! Hvad satan, dude? Oh my god, det er Nike M2K Techno. Ej, de er freaking amazing her på fødderne. De her, de er ikke hvide. Nej, de, okay. Far, tæller du ned? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Værsgo. Thank you. Oh my god, are you... Der er farve på, men det er faktisk sådan beige. Ej, hvor er de fede. Og jeg elsker den der sådan turkise detalje også her bagpå. Altså det er helt andet. Jeg har slet ikke sådan nogle sko, der har de her farver her. Jeg synes, de er mega fede. Hva? Hvis du ikke kan passe dem, så... vil du gerne have dem? Ja. Jamen, de kunne også være fede som en herremodel, faktisk. Så jeg elsker den her beige farve, der sådan er sammensat med den her meget sådan dybe blå, og så også med turkis og orange. Hvad er der i skuret for dem der? 2,5. Ej, lad os bare sige 3 point til far. Jeg synes sgu, indtil videre, der gør du det fandme godt. Der er mere jo, ikke også? Så det kan godt være, at vi kommer ind på baghjul her bagefter. Har du prøvet at købe tøj til mig, far? Mhm. Har mor hjulpet? Det er ikke ret meget. Ej, hvor er det sjovt. Okay. Er der et par sneakers mere, far? Altså, you know I freaking love you for this. Du er usandsynligt glad for Nike-sko, far. Yeah. De her, oh my god. De er Nike Zoom 2K. Jeg elsker Nike Zoom-modellen. Så du den video, hvor der var sådan, jeg havde fået fat på et andet par af de her Zoom? Nu har du ikke valgt den samme farve, vel, far? Det er de, jeg tvivler. Okay. De her, de hedder Hyper Crimson. 3, 2, 1. Værsgo. Sådan. Are you freaking kid? Ej, hvor... Oh my god, hvorfor er du her ikke sådan, så jeg kan give dig et kæmpe kram? Fuck, hvor er de nice! Kan vi lige appreciate, at min far har købt nogle hvide sneakers til mig igen, men som også har lidt farve på sig? Oh my god, hvor er de fede. De er så behagelige på, og jeg har dem også i en beige farve, men de er jo sådan hvide, sorte og... Og så med noget orange-agtigt, sådan meget sådan, jeg vil nærmest sige neon-orange. Hvorfor valgte du dem her? Det er jo simpelthen, det er jo, jeg kan godt lide det der, ligesom med de der neon-grønne, så er der lige den der lille farve deroppe for oven, der lige bryder det hele. Du overrasker virkelig positivt. Også bare fordi jeg bare sådan helt, hvad nu hvis det er noget, jeg overhovedet ikke kan lide, som jeg bare tænker, ej. Det kommer. Hvorfor siger du sådan noget? Altså... Jamen altså, så kan du kun blive positiv overrasket. 4-0 til freaking daddy O, altså. Kim, du er sgu Kim Possible lige nu. Mød mig, ring mig, det kan ingenting, nej. Okay, jeg tror ikke, vi har flere sneakers nu.
Ej, det har vi ikke. Jeg kan se noget tøj. Og jeg kan se farver. Nej! Hey. Hvad? Happy New Year! Hvad er det her for? Vi har noget fra Aaron. Amazing! Størrelse extra small. Well done you. Far, hvad er det her? Så vidt jeg husker, så er det sådan en kjole. Det er sådan en kjole. En bitte hverdagskjole, som jeg siger. Det her, det er sgu ikke en hverdagskjole. Okay. Den er sådan lettere kropsnær. Okay. Det er sådan nogle rynkede ærmer. Det er sådan en body ting indenunder. Er det en, ja, der er sådan en lang bodykjole indenunder. Hvorfor har jeg, den har jeg slet ikke set på deres hjemmeside, den her. Er den ny, eller hvad? Den var derinde, så jeg ved ikke, hvor ny den er, men... På trods af, at jeg ikke er så glad for farver, så synes jeg faktisk, mønstret er ret cool. Men jeg glæder mig sådan lige til at se den på kroppen, hvordan den sidder og sådan noget, fordi der er ret mange sådan rynker i den. Har du helt selv valgt den her? Er den næsten? Jeg vidste. Mor, hun har været med, ikke også? Næsten. Det er så typisk hende sådan noget her. Hun skal da have en kjole. Ej, ved du hvad, den kunne faktisk måske være cool nok til altså, vi skal jo til bryllup snart. Den kunne måske være cool dertil. Jeg synes farverne er super fede, og mønstret her er også super flot. Det ligner faktisk lidt sådan en oliemaleri. Jeg tænker mere akvarel. Akvarel? Ja, jeg glæder mig til at prøve det på. Umiddelbart en 5-0 til far, faktisk. Måske 4-1, jeg ved. Det kommer an på, hvordan den sidder på kroppen. Næste! Er det sweatpants, jeg ser? Nej, det er en hoodie. Nå, okay. Det er en Adidas sweater, der hedder Vocal... Eller ikke sweater, hoodie. Den hedder Vocal Hoodie i en grå farve. Interesting. Wow, den er tung. Okay, den er nice nok. Den er meget sådan simpel, faktisk. Kan godt lide logoet her foran, hvor der står Adidas. Men ellers meget simpel hoodie, faktisk. Prøv lige den der på, og så de der, hvad det er, neongrønne sko der. Nå, du har tænkt i sæt, eller hvad? Ja, ja. Den føles virkelig lækker i kvaliteten også. Virkelig dejlig, sådan blød og tyk og lækker. Rigtig god til sommer. Not. Det er sådan en god winner. Ej, det er sådan noget dejligt, sådan ikke flis, men sådan tykt materiale. Det er sådan, så du kan holde varmen. Ja, hvad kan jeg sige? Jeg er bare et meget koldt menneske. Men med et varmt hjerte. Okie dokie, do we have some more? Vi har bøjler. Hvorfor har vi bøjler? Okay, først og fremmest far. Har du købt undertøj til mig? Jamen, det skulle da være noget til det hele jo, ikke også? Det er noget, det er mest syret. Jamen, jeg tænker i sæt. Så tænker jeg hele vejen indenfra og ud. Men hvad jeg så godt kan lide, det er, far, du ved godt, at jeg elsker Calvin Klein, og jeg kan se, det Calvin Klein undertøj, trods alt. Så well done you. Prøv at kigge på farven. Jamen, jeg ser farven, og jeg er mildest talt stunned. Jeg har aldrig nogensinde set den her farve. Hvad kalder man så en? Petroleum, eller hvad? Ja, petroleums. Blå, grøn. Ej, jeg bliver nødt til at tage dem ud, altså. Her har vi selve BH'en. Den er virkelig flot. Jeg kan faktisk rigtig godt lide den. Den ser lidt stor ud, men jeg håber, jeg kan regulere den i stropperne, sådan så at den kommer til at passe nogenlunde. Og har du også helt selv valgt det her? Ja. Ja, som i ja, det har jeg, eller ja, som i måske? Ja, bare skal vi sige ja. Så mor, hun har været en god indflydelse, eller hvad? Hun, jeg tror, hun var til stede. Jeg har slet ikke noget tøj eller undertøj, der har den her farve her. Det er ret cool. Jamen altså, vi havde engang en Fiat Tipo, der havde den farve der. En Fiat Tipo? Så du har valgt undertøj ud fra en gammel bil, du har haft? Ja, det ved ikke, om det var det, der blev, men det var bare, der var noget genkendelighed i det. Trusserne ser sådan her ud til... Jeg hader ordet trusser. Hvorfor sagde jeg trusser? Det hedder enten underbukser eller briefs. Prøv lige, comment down below. Hvad kalder I så nogen her? Er det underbukser? Er det... trusser, eller er det briefs? Altså det sæt jeg også selv ville kunne finde på at tage, faktisk. Og så elsker jeg, at de kommer med de her bøjler her. Okay, den er tom posen, desværre, men på en skala fra 1 til 10 af, hvor overrasket jeg er, så er det altså en 12'er. Du har virkelig gjort det godt. Altså alle sneakersne, måske lidt med undtagelse af de der grønblå lige nogen, de var bare A-okay. Så hvad synes du selv om din præstation? Hvad jeg synes om din præstation? Om at bare åbne en pakke og så hvad det hedder? Nej, om din! Det synes jeg har ikke, der er ikke noget, jeg har fortrudt. Hvis jeg også er impressed over min far og imponeret over, hvor freaking godt han har gjort det, så efterlad gerne et,
en like og en kommentar ned i kommentarfeltet, fordi jeg har verdens sejeste far. Hvilken far vælger sådan nogle sneakers? Hvilken far vælger undertøj til sin datter? Men stadigvæk! It's cool! Nå, men ved du hvad? Skyggerne er ved at blive lange, er det ikke det, man siger? Jo. Jeg tænker, at jeg slutter videoen her, men jeg siger lige et farvel til dig først. Hej, hej, hej! Hej! Ja, hej, hej! Nu var det bare os, så vil jeg gerne lov til at sige, det er det værste sh**! Just kidding. Far, love you so very much, og jeg er bare mega, mega glad for den her video her. Og som jeg nævnte i starten af videoen, så har jeg også en rabatkode til Junkyard, som er lige her. Og jeg har faktisk to forskellige. En, der er til Adidas, Vans og Nike, som er en 20%, og så har jeg også en anden, som står lige her på skærmen. Så der er altså masser af forskellige rabatter, som I kan få ind på Junkyards hjemmeside, hvilket er sindssygt nice. Jeg vil rigtig gerne forkæle jer her i sommeren. Det var alt for den her video. Tusind tak til min far og til jer, fordi I ser med, og det gør mig bare mega glad. Husk at like, subscribe til kanalen, hvis I allerede har. Og følg mig selvfølgelig også på de sociale medier, min Instagram, det gør mig mega glad. Og der er ikke så meget andet at sige, end jeg er mega freaking happy. Namaste, og love you, bye.